Baggrunden for projektet har været, at personalet her på Tværfagligt Smertecenter, at de kontaktede Aalborg Universitet, fordi at de havde fået et nyt rum, som de skulle have indrettet. Den type patienter, der kommer her, de mennesker, vi behandler, er mennesker, der har smerter i 24 timer i døgnet. De har smerter i ryg, ben, arme, hoved, det kan være hvor som helst på kroppen. Typisk, når patienter de mødes i andre sammenhæng, hospitalsammenhæng, så er det jo traditionelt hospitaliseret rum. Og et meget klassisk rum er jo linoleum på gulvene, bøgemøbler med blåt betræk. Altså, der er slet ikke draget noget omsorg for rummet, det rum, man træder ind i. Det, vi ønskede i det her rum, det var at fjerne os fra det hospitaliserede rum. Vi andre, når vi bor i vores hus og vores hjem, så bruger vi alle sammen så mange kræfter på at indrette os og få det rart og hyggeligt og behageligt. Og hvorfor skulle det ikke kunne være meningsfyldt ind i et behandlingsrum også? Patienter med kroniske smerter, de skal sidde her i rummet i 3 timer. Hvordan kan man gøre sådan, at de rent kropsligt slapper mest muligt af, har mulighed for at flytte sig eller ligge ned eller stå, altså ændre position? Så vi sørger jo selvfølgelig for at lave forskellige variationer i mulighederne for at hvile kroppen simpelthen. Det at have kroniske smerter er en følelse. Når du registrerer smerte, så er det en sansning, du oplever og registrerer op i hjernen. Og det går ud over stort set alle organer i hele kroppen, stresssystemet. Så det er en meget, meget kompleks tilstand, det at have kroniske smerter. Vi havde jo 2 rum, hvor vi sammenlignede patienter. Der var kommet 3 terapeutsgrupper igennem det almindelige hospitalsrum, og så kom der 3 grupper patienter igennem det her rum. Hvor rummet var indrettet til det. De fik nogle spørgsmål i forhold til, om de oplevede sig trygge og behagelighed, og der kunne man så se, at der var simpelthen stor forskel på rummene, og de oplevede sig meget mere trygge i det her rum, end det almindelige rum. Lyden bruger vi i behandlingen, når folk de kommer her i rummet, så har vi som regel noget stille, behagelig musik, der sådan strømmer ud i rummet. Fordi når man har smerter, så er du også meget, du kan være meget følsom over for lyd. Så det er meget vigtigt, at vi finder de svingninger og det niveau, som er meget passende. Og det, jeg har oplevet forskellen på de 2 rum, er, at derinde, der kunne de kunne ikke høre, og de klagede over kvaliteten, og de synes måske, musikken var alt for skarp. Og det har jeg har ikke hørt det herinde. Altså, der er en helt anden blødhed og en anden fordeling af lyden i rummet, hvor de tager imod musikken på en helt anden måde. Jeg mener jo faktisk, at man skal kigge på hospitalet og så udvælge sig særligt sårbare rum eller rum, som har særlig betydning for mennesket, og så lave en indsats der. Og min bekymring, den går også lidt på, at får man nu draget den her del ind i de nye supersygehuse, eller bliver det så instrumentelt optaget, fordi man også skal spare penge. Men jeg håber, at de også får den her vinkel på i det nye supersygehus, også med noget lyd, ikke? Altså, de også tænker på, at der kunne jo godt være, når vi kommer ind i de store forhaller, med noget rart behageligt lyd, og måske med noget risel, med noget vand, eller der er masser af muligheder, uden det behøver at koste en hel formue.